Vi har lavet en aftale om, at børn, der er udsatte og bor i udsatte boligområder, skal 25 timer i institution. Det mener jeg simpelthen er et kæmpe socialpolitisk fremskridt. Så har der været sådan nogle fuldstændig vanvittige diskussioner ude i offentligheden om det. Altså den ene af dem har været, at børnene skulle sidde og lære grundloven. Altså vi er jo ikke totalt idioter på Christiansborg. Vi forestiller os jo ikke, at de skal sidde og blive hørt i paragraferne som et år, hvor de endelig ikke har sprog. Det handler måske i virkeligheden meget mere om totte. Og det er jo et spørgsmål om, at børnene skal ind og være en del af det er vi alle sammen kender fra vores egne børn, og hvor at når det er første lavn, så sidder man og synger boller op og boller ned, og når det er jul, så spiser man honningkager og øh, klipper julepynt. Så det her handler om at bryde ulighed, og der er de første tusind dage af et barns liv fuldstændig afgørende. Øh, og derfor så er vi øh, rigtig glade for den aftale.